Det er fuldstændig magisk at køre mountainbike på Sydfyn. Det fede ved at tage til Sydfyn er, at man kan bo klods op alle sporene, og så er der bare enormt dejligt at være her. Der er masser af spor hernede på et overskueligt område, og så er der en fed variation i dem. Det særlige ved skovhuggerne er, at det er et meget spektakulært spor. Der er super mange fede konstruktioner, og jeg synes, det er Danmarks flotteste. Og så er der Grand Canyon, altså den sydfynske Grand Canyon, som er en del af Svendborgsporet. Det er også en perle. Der er også en masse fede events. Bissen, som foregår stå bededag. Og det er klart et af mine favoritter. Og på Outdoor Sydfyn bliver man udfordret i de sydfynske alper. Jeg kan godt lide de mange små oaser, hvor man kan få sig et break. Jeg elsker at komme her. Og cykle og hænge ud. Sydfyn er fedt året rundt. Vi ses i sporet.